Så kommer vi til opgave sæt 3, Backgammon. Anne spiller backgammon i sin fritid. Backgammon er et brætspil, hvor to spillere på skift kaster to terninger. Terningkasterne afgør, hvor mange felter spillerne må rykke deres brikker. Hvis en spiller får et terningkast, hvor de to terninger viser samme øjnetal, må spilleren rykke dobbelt så mange felter, som øjnetalerne viser. Opgave 3.1. Hvor stor er sandsynligheden for, at Anne får et terningkast, hvor de to terninger viser samme øjnetal? Mit spørgsmål: hvor stor er sandsynlighed for to terninger med samme øjnetal? Der er 6 sider på en terning, derfor er det 6 gange 6, som er lige med 36 kast i alt med to terninger. 6 af de 36 kast er lige. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5 og 6, 6. Sandsynligheden af kast med samme øjnetal er derfor lige med 6 36. som kan forkortes til 1/6. Opgave 3.2. Anna overvejer, hvor mange forskellige terningkast hun kan få, når hun spiller backgammon. Et terningkast kan være for eksempel 3 og 4. Men i backgammon, der har ingen betydning, hvilken terning viser 3 og hvilken terning viser 4. Det vil sige 3 og 4 eller 4 og 3 er det samme kast. Hvor mange forskellige kast kan man have i backgammon, hvor rækkefølgen af terningerne er lige meget? 3 til 4 er det samme som 4 til 3. Jeg har lavet en matrix, se bilag 1. Et øjeblik. Og her kan vi se, vi har 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6. Så kan jeg ikke bruge 2, 1, fordi jeg har 1, 2 her. 1, 2 og 2, 1 er det samme. Så har jeg 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5 og 2, 6. Så starter jeg med 3'erne. Jeg har allerede brugt 3, 1, og jeg har allerede brugt 3, 2. Så har vi 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6 tilbage. 4, 4, 4, 5 og 4, 6. 5, 5 og 5, 6. Og så 6, 6. Så det vil sige, der er 6 kast, hvor 1 er med. 5 kast tilbage med 2. 4 kast tilbage med 3. 3 kast tilbage med 4. 2 kast tilbage med 5. Og 1 kast tilbage med 6. 6 plus 5 plus 4 plus 3 plus 2 plus 1 er lige med 21. Anna spiller tit backgammon med Jonathan. Han påstår, at det er mere sandsynligt at slå et terningkast, hvor forskellen mellem de to øjnetal er 2, end et terningkast, hvor forskellen mellem de to øjnetal er 3. Har Jonathan ret i sin påstand? Du skal begrunde dit svar. Er det mere sandsynligt, at forskellen mellem terningerne er 2 end 3? Og her kan vi se de forskellige kast, hvor forskel er 2. 1 og 3, 3 og 1, 2 og 4, 4 og 2, 3 og 5, 5 og 3, 4 og 6 og 6 og 4. Det vil sige 8 kast ud af de 36, eller 22,2%. De kast, hvor forskellen mellem de to terninger er 3, er 1 og 4, 2 og 5, 3 og 6, 4 og 1, 5 og 2, 6 og 3. Det vil sige, det er 6 kast ud af 36, eller 1/6, eller 16,7%. Derfor Jonathan har ret i sin påstand. Det er nemmere at slå et kast, hvor forskellen er 2, end et kast, hvor forskellen er 3. Så den sidste spørgsmål. Anna mener, at hun og Jonathan er lige dygtige til backgammon, fordi de vinder cirka lige mange spil hver. Anna og Jonathan har aftalt at spille 3 spil backgammon. Hvor stor er sandsynligheden for, at Anna vinder alle 3 spil? Spørgsmålet: hvor stor er sandsynligheden for, at Anna vinder 3 ud af 3 spil, når hun og modstanderen
lige go. Hvis sandsynligheden for at Anna vinder et spil en halv, sandsynligheden for at hun vinder 3 i træk en halv gang en halv gang en halv, som en 8. Svaret: sandsynligheden for at Anna vinder alle 3 spil en 8. eller 12,5%.